Zenia Stampe fra Det Radikale Venstre har skabt vrede med et jobopslag. Folketingspolitikeren søger en medarbejder, der skal booste hendes arbejde på Christiansborg. Det er et citat fra jobannoncen. Men jobbet er ulønnet, og arbejdstiden er minimum 15 timer om ugen. Opslaget provokerede 35-årige Peter Brodersen så meget, at han i dag tog til jobsamtale med et radikalt anderledes krav til politikeren. Jeg håber, at jeg kan få et job under rimelige vilkår. IT-iværksætter Peter Brodersen på vej til møde. Frivilligt arbejde har været en stor del af hans liv, men aldrig er den type, han nu skal til jobsamtale til. Af jobopslaget fremgår det, at Zenia Stampe ønsker ulønnede øjne og hænder til at udvikle idéer, arrangere og referere fra møder, skrive debatindlæg og meget mere. Arbejdstiden er på minimum 15 timer. Hej, er det dig, der er Peter? Ja. Hej Peter, velkommen til. Jo, tak. I sin jobansøgning foreslår Peter Brodersen ironisk at arbejde 0 timer om ugen. Til gengæld ønsker han så løn for 15 timer. Det ved jeg ikke, om vi kan blive enige om, men det håber jeg da. Jeg tror, vi vil være lidt dårlig match, fordi at forudsætningen for at få det her job og det, jeg søger, det er jo en, der brænder for at gøre en forskel. Ja. Og det er lidt svært at gøre med 0 timer. Men det her, det er jo ikke frivilligt arbejde. Det er jo gratis arbejdskraft, som jeg ser det. Det er frivilligt politisk arbejde. Nu ved jeg ikke, er du medlem af et politisk parti? Det er jeg ikke. Det er du ikke. Nej. Det er jo faktisk sådan, at langt den største del af arbejdet i politiske partier, det bliver jo varetaget af frivillige. På Zenia Stampes Facebook-profil kritiseres hun for at ville ansætte gratis professionel arbejdskraft. Jeg har en sekretær eller personlig assistent, der laver min kalender og alt det der, og der er jeg fuldstændig enig med dig. Det skal være professionelt arbejde, nogen der får løn. Jeg frygter blot den her tendens, der sker i samfundet til, at man fjerner nogle jobs, og så erstatter dem med frivillige jobs i stedet for. Sagen er bare, at Radikale Venstre har jo ikke penge til for eksempel at ansætte jurister til at sidde og gennemgå udlændingesager. Og derfor så bliver vi nødt til at bruge frivillige, hvis vi skal gøre det. Jeg har stadig lidt den fornemmelse i forhold til dit opslag, at det er meget snævert og meget specifikt i forhold til nogle helt bestemte ting for lige præcis for dit vedkommende. Jeg har faktisk prøvet at skrive det så bredt som overhovedet muligt. Jeg har jo nævnt en masse ting, og alt det kan man jo slet ikke nå på 15 timer. Ja. Så tak, det er spændende. Ja. Fordi du provokerede, og tak fordi du kom. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Selv tak. Zenia Stampe har i dag modtaget 5 ansøgninger til jobbet. Ansøgningsfristen er i øvrigt den 27. maj.